sammen og velkommen til den video. I dag er det så... Men i dag skal vi så starte ud med, hvad er der i min strilekasse. Yay! Så jeg håber egentlig bare, at I vil følge med. Jeg starter bare lige med at fortælle strilerne, det jeg har, ellers så kommer der lige alt muligt sådan, hvad der er. Det første, jeg har, det er en stivbørste. Den er bare sådan pink. Den er faktisk ret god, fordi jeg bruger den tit, når jeg sådan bare sidder stille. Her er en svedeskraber. Det er jo den mest normale, den har. Eller, ja, okay, who knows. Så har jeg den her børste, som jeg også har købt i Horse. Eller, alt det her er fra Horse, også det mærke, jeg har her. Og hvis I kan høre noget i baggrunden, så er det min far, der slår græs. Så har jeg min... Jeg har en hårolje her. Den er ret beskidt. Den virker det. Og jeg har faktisk ikke så meget tilbage. Så jeg skal nemlig også købe en ny hårolje. Ja, den er ret kraftig. Så har jeg købt, det har jeg, sådan en plastikbørste, som jeg faktisk ikke bruger. Den er ikke sådan, den er specielt god, men jeg bruger den nogle gange. Har man sådan den mest normale, en havrenser i pink. Og den er den eneste, jeg har, så det er den eneste, jeg bruger. Men den er i hvert fald faktisk rigtig god. Den, yes. Har jeg min overdrevet. Jeg ved det, jeg skal lige have renset den her, men jeg har en Magic Brush her, som jeg faktisk altid bruger, når jeg skal strile. Det er fordi, den er virkelig god. Virkelig. Så har jeg min yndlingsstril, den her massage stil-strik, sådan knopper. Den bruger jeg også hver gang jeg sådan striler. Den er sådan rigtig, rigtig god. Bare sådan noget plastik noget. Så er den her bløde hovedbørste. Den er ligesom den her. Ligesom det er sådan en match. Jeg har også en bløde børste, jeg kommer til senere, sådan der er en match. Men den er i hvert fald også rigtig god. Helt klart. Så er den her knopper, som jeg faktisk ikke så meget bruger, men den er sådan, når jeg bruger den, er den faktisk rigtig god. Men ja, det er ikke så meget. Og så har jeg så den her blødebørste, som der var en match. Og den, altså den er gået stykker, men den bruger jeg sådan tit efter, jeg har reddet, eller bare når jeg sådan skal lade hestens pels ud, eller det er sådan lidt svært at den er bare virkelig god. Så kommer vi til sådan et andet rum, jeg har, hvor jeg har min creme. Sådan nogle heste, der løber. Så ser den sådan her ud. Det er min eneste creme, det har. Så ja, yeah. Det er det, jeg bruger. Sådan set. Næste har jeg så den der stiksten, som der ikke så mange der bryder sig om. Men den er med cherry. Jeg tror det er kirsebær. Den dufter den dufter så enormt godt. Det. Ja. Men den bruger jeg så det får jeg selvfølgelig efter, hvis de kan lide det altså. Og så har jeg også den her sliksten. Jeg tror, den er smattet. Det er det sikkert også. Ja, den er også virkelig smattet. Ja, den er helt smattet. Men fordi sliksten kommer lækkert. Men i hvert fald, den her er også den her er også den jeg mest bruger, fordi det jeg mest godt kan lide. Har jeg så nogle hestebolcher i æblesmag. Jeg har også nogle lakrids. Jeg må ikke lige hernede. Og de ser faktisk bare
det her er det med æble, men jeg ved ikke, hvorfor jeg har en lakrids en med. Men det er en lakrids, og det er et æble. Men det er ikke, lige kan have lakrids med. Ellers så ser æblene så sådan her ud. Og det er faktisk mange, der elsker sådan. De får det sådan lidt efter. Så har jeg mit traktor, som der bare er et blåt et. Ja. Det er bare et blåt et. Mere jeg ikke sige. Men ja. Det tak fordi I så med den video. Hej hej!